Hej, jeg hedder Jesper, og jeg kommer fra, eller det er sådan set ligegyldigt. Jeg er kommet her, fordi der er rigtig mange, der går og siger, at bare fordi man er lidt anderledes, så kan man ikke det samme som alle mulige andre. Det passer ikke. For det kan man godt. Nu er jeg for eksempel lam i min arm. Det er klart, det giver nogle udfordringer i dagligdagen. Det gør det da. Som for eksempel, når folk lige rækker hånden frem for at hilse på mig for første gang. Så må de så bare gribe, mens den er fremme, kan man sige. Det kan ikke rigtig være mit problem. Det er klart, det giver også nogle udfordringer på jobbet. Ja, jeg er tømrer. Rigtig godt styr på den teoretiske del. Men det største problem, det er nok, når jeg skal af bussen på vej til arbejde. Jo, for der er jeg lidt nødt til at spørge folk, om de ikke lige vil trykke stop for mig, når jeg skal. Ellers så kører jeg bare frem og tilbage mellem Husum Torv og Sundby Vester. Så er den dag ligesom bare gået. Men så hver gang jeg spørger, så kigger de altid på mig, og så siger de, hvad er du lam i armen, eller hvad? Ja. Det er så. Men det betyder altså ikke, at man ikke kan det samme som alle mulige andre. Nu har jeg for eksempel gået til disco i 3 år. Og nu er det ikke for at være sådan, wow. Men jeg tror faktisk, at jeg danser lidt bedre end de fleste andre. Så. Og det vil jeg faktisk gerne vise.